Но до центъра с удоволствие ще дода, ако не грохнат. Да, точно така, наистина. Почти, после ще ти разкажа. После ще ти звъна. Нали? Ще ти звънна. Колко ще седите там? Ще ви звънна тогава. Може би след час и нещо ще ви звънна и ще ви питам къде сте и ще разберем. Айде, миличка. Чао, до скоро. Чао. Висия чао. Италиански чао. Висия мерси и сте по бургарски цак. Velkommen til livsfortællinger.com. Jeg hedder Peter Yngård, og jeg er i dag på besøg i Odense hos Anastasia. Og jeg vil sige dig tak, fordi du sagde ja til, at jeg må komme og lave en film med dig. Det skal du have tak for. Og ellers, så er ordet dit. Så tak. Værsgo. Lige pludselig er jeg, ja. Jeg er ligesom lam. Ja. Ja, hvilken jeg siger, da jeg kommer fra Bulgarien, knap 11 år siden. Mm. Og mest af mine patienter og dem, der jeg kender her, de spørger selvfølgelig, hvorfor du kommer. Og jeg siger, det ved jeg ikke. Jeg skal spørge min mand. Det var min mand ønske. Det var ikke min. Jeg var fra den, der siger never. Mm-hmm. Jeg skal aldrig forlade Bulgarien. Det var meget moderne 10 år siden, eller også lidt længere. Mange bulgarske mennesker, de emigrerer. Mest af dem i Europa, en del i United States, Canada. Mm-hmm. Meget lidt måske i Australien. Men generelt det var, fordi de var skuffet fra den nye demokrati. Yeah. De var skuffet fra tidlige socialisme osv. Så de leder efter ny liv. Uden for Bulgarien. Men sandheden er, der stadigvæk det er ikke bedre politisk i Bulgarien. Og mere af mine venner, de vil gerne emigrere. Yeah. Og det er ked af det, fordi Bulgarien er et meget flot sted. Alle udlændinge, eller de besøger Bulgarien, de synes, at det er et meget fint sted. Men det er så mange korruption, så det er svært. Yeah. Så når vi, så med tiden, at mennesker spørger mig, kan du godt lide her, ligesom jeg kommer fra Afrika eller en anden sted? Yeah. I Bulgarien er næsten det samme. Vi har næsten det samme traditioner og det samme hverdags og så videre. Men selvfølgelig her, man kan arbejde og blive, hvad kan det, det ved jeg ikke på dansk, hvad er dignity? Værdighed. Måske. Værdighed måske. Bliv betalt ja. Bedre ja. Og op til den, der man kan lave. Ja. Desværre i Bulgarien, næsten alt er ligesom på europæiske standarder, men ikke løn til mennesker. Okay. Derfor det er så billigt, og alle sammen siger, ja, det er så billigt at blive i Bulgarien. Ja, det er billigt, fordi desværre, man kan ikke tjene så godt op til tingene, der man laver. Så da vi kom, det var min mands drømme, og vi var uden børn eller noget, så han siger, vi var kæreste, og han startede ligesom trusler mig, jeg skal emigrere, jeg siger, okay, værsgo, emigrere. Det var i begyndelsen i England, fordi mange af hendes venner, han er kok. Og mange af hendes venner og kolleger, de emigrerede i, omkring London selvfølgelig. Og de var meget glade angående arbejdstimer og alt muligt. I Bulgarien var meget populært, at du arbejder 12 timer eller længere. Og du får løn for 8. Okay. Resten er sorte penge, under bordet. Okay. Du er også forsikret op til 8 timer. Ja. Til denne, det er billigste desværre. Så livet er på denne måde. Hvis du vil ikke, så værsgo, de venter 5 eller 6 for din arbejdsplads. Ja. Og vi har ikke fagforening i stedet. Vi har, ligesom, de er bare hypotetisk. De aldrig har noget vægt eller de aldrig kæmpe for dine rettigheder og så videre. Det er så stor korruption, så samtidig de er i samarbejde med resten.
Så fakta er, at du skal blive klar at arbejde på denne måde, eller gå ud. Ja. Mange af bulgarske mennesker, der jeg kender her for eksempel, de kommer på grund af en eller anden problem, der de har haft i Bulgarien. Det er meget interessant, fordi for eksempel, de var med store banklån, der de kan ikke betale i Bulgarien. Det er så grotesk, der samtidig du tjener for eksempel 100 eller 1000, lige meget 1000 kroner. Mm. Og livet er så mærkeligt, at du skal betale for eksempel 600 for lejemål, og mere end 300 for el, vand og så videre, varme. Mm. Så du har næsten 0 til rådighed, 0 til børnene, 0 til maden, 0 til hygge. Så fakta er, at vi siger, at hvis man er fattig, man kan finde tusindvis forskellige måder, der man kan klare det med livet. Mange mennesker, de arbejder på to steder, eller de arbejder ligesom min André, 15 timer. Så faktisk mange af vores bekendte her, de kommer, fordi det var en problem i eller andet. Og vi kommer, fordi det var ikke avanturisme, min mands avanturisme. Jeg var uddannet 2001, så jeg arbejdede knap 7 år som selvstændig. Og det var ikke stor klinik, eller jeg tjener ikke millioner, men jeg var fuldstændig glad. Ja, og måske skal du lige fortælle, hvad du laver. Så, jeg tæller. Ja. Det skal blive sidst, fordi mennesker skal stoppe sig. Siger filmen. Ja, det er ikke verdens ønskede ting. Mest af mennesker, der de kommer hos mig, de siger, jeg hedder tænlærer, jeg siger, jeg hedder dem også. Når jeg sidder ved denne stol. Men ja, det er ikke nogen, der de glæder sig. Eller ja, i Danmark, der er mange mennesker, der de har god tandsundhed. Så de er ligeglade. Men mest af verden, mennesker er ikke så glade. Men det er en anden emne. Så da vi kommer, jeg var ligesom selvstændig. Jeg lever i min egen lejlighed. Egen er stærk, jeg siger, men det var min mormors lejlighed. I Bulgarien typisk du arve. Ja, korrekt. Ja. For eksempel lejligheden. Mm. Og du betaler ingenting. Selvfølgelig du betaler skat og ligesom renovation og så videre. Men du betaler ikke lejemål. Så det største fordel, du har fri fra den der. Og selvfølgelig er jeg meget ekstrovert. Ja. Jeg elsker mennesker, jeg elsker venner og så videre. Jeg liv på denne måde, det er største, hvad kan man sige, fyr for min sjæl. Dit brændstof, det er din energi. Brændstof. Fordi jeg skal møde mennesker, så jeg føler mig godt. Og min mand er omvendt. Han er introvert. Han er nok for sig selv, og han er samtidig meget lukket. Så for ham det er ikke stort problem, hvis han skifter område. Eller selvfølgelig, han er glad her, det er alt på plads osv. I Bulgarien det er mange gange kun overflade alt på plads, og bagefter de kommer og problemerne osv. osv. Så da vi kommer her, største problem, det var den, der alle venner og familie, de er bagved. Mm-hmm. For mig, det var største problem. Ja. Fordi vi kommer her, og vi var ikke på gade eller noget, vi kommer med arbejde. Da vi kommer første gang, det var september 2007. Vi var som turister, og vi var i Marielys på Lolland Falster. Og vi var cirka 2 måneder, og han har også fundet en midlertidig arbejde på denne sted. Men vi ventede min papir, fordi det tager tid, og du skal vente autorisation. Og jeg var meget skuffet til sidst, og jeg siger, hvad laver jeg her? Det er en ligesom chok. Så vi var tilbage hjem, og da vi var tilbage hjem næsten sidste dag, før da vi rejste tilbage, jeg fik samtale med min første chef her. Så vi var i Bulgarien sidst i november, så vi kommer tilbage februar 2008. Så faktisk, det var kommunale templer, da jeg startede. Det er også meget mærkeligt, fordi jeg forlader min egen arbejde, min egen lejlighed, min egen liv, for at komme her.
at hvor i lejermål, at arbejde med chef og kollega, og så videre, så det er også ligesom crazy foreigner. Men da vi kommer, min mand var uden arbejde første måned, efter vi har fundet arbejde, og knap 6 måneder efter, der kommer den største økonomiske krise. Ja, finanskrisen. Stadigvæk, vi har ikke bemærket så voldsomt med André, fordi begge to vi var på arbejde. Hos hjem største problem er sproglige. Han stadigvæk taler ikke så meget. Nej. Men det bliver aldrig bedre. En del mennesker, de kan ikke tale en anden sprog. Men han arbejder godt, og når han starter arbejde, han er ligesom, han viser, hvad han, han laver. Så vi har ikke mærket så voldsomt, men selvfølgelig, vi har mærket lige pludselig så mange forretninger, de lukker og så videre. Og det var en flyselskab, der vi brugte tidligere, Simba Sterling, eller Simba Sterling. Fuldstændig rigtigt, ja. Det var meget, meget god. Det var kun en enkelt fly og så videre. Bagefter, det var næsten alt den ligesom det væk på dansk, Tjek, officiel airline. Så det var også den ungarsk. Alt det var væk, en efter en. Så til hvad, det var kun Lufthansa, for eksempel, vi kan blive. Og selv om det tog hele timer, det er ikke så voldsomt. Det er næsten umuligt at finde en direkte fly. Nu det er noget low cost. Og når du siger en direkte flyvning, hvor er det så, I flyver hen i Bulgarien? Sofia. Ja. Vi kommer fra Sofia. I kommer fra Sofia? Ja. Sofia har et sted, det er ligesom København, som størrelse og som beboere. 2 millioner, cirka 2 millioner. Ja. Ja, ikke officielt, men det er det samme her, hvis du åbner Google, København er næsten 1 millioner og 200, og faktisk det er meget mere. Ja, det er rigtigt. Men det er det samme størrelse, som man kan få stille nogenlunde. Det er ikke Paris eller London. Ja. Men jeg er født og opvokset i Sofia, og vi har snakket for nylig med en veninde. Jeg savner. Selvom da jeg snakker nu dansk, jeg kan forstå alt muligt. Jeg snakker med fejl selvfølgelig, ikke grammatiske fejl. Men lige meget, det er ikke vigtigste. Jeg savner for eksempel i Sofia, en stor by generelt giver store muligheder. Hvis du er barn, i min barndom det var muligt, min mor har først, jeg startede med noget, hvad hedder den på dansk, når du skal lære noder, hvis du skal spille musik. Ja, og lære noder. Lære noder? Det er rigtigt, ja. Vi siger solfège, det ved jeg ikke på dansk. Lige meget, du lærer, hvordan du skal læse noder, og så videre, og så videre, og den er vigtigste ting. Så jeg startede, jeg var 5 eller 6 år gammel, og efter jeg startede at spille piano, det var min mors drøm. Selvom da hun har spillet lidt violin, og bagefter, det hedder den er med luft. Harmonika. Harmonika. Akkordion. Akkordion, vi siger også på bulgarsk. Så vi startede med piano. Jeg har en søster 5 år ældre end mig. Begge to, piano. Og det var ingen problem, men ligesom hver barn, jeg ville gerne lege ud, i stedet for at spille piano. I min barndom, det er ikke så populært i Bulgarien eller i Sofia, da man bor i sit eget hus. Vi har bygninger med mange lejligheder og noget fælles legeplads. Så alle børn fra alle lejligheder omkring, de leger ud, når du skal spille piano. Og det var også i denne ikke moderne tid. Nu alt er elektronisk, alt er ligesom, det er app til sådan og den, og app, der det passer på børnene. Det var noget, at du skulle have noget tør bønner. Bønner. Og du skulle bruge 10 stuk bønner her. Så når du spiller en gang, så du tager en. Så du flytter her, det betyder en gang. Når du flytter alle, så du har spillet 10 gange. Og selvfølgelig, ligesom hver barn, jeg snyder. Jeg starter at spille, min mor laver noget hjemme af mig. Så efter jeg flytter alle bønner her. Så jeg venter et stykke tid, og hun siger, hvordan går det? Jeg siger, det går godt, jeg er færdig. Så må jeg lege ud. Så det var på denne måde. Og selvfølgelig bagefter, det kommer, nu jeg ikke har lyst til at spille, men it's too late. Jeg mener, det var mere klassikere.
ligesom Mozart, Chopin, alt muligt, hvis du vil, Vivaldi, alt muligt. Men ikke for eksempel Beatles eller ABBA eller en anden, man vil. Hele tiden klassikere. Og jeg var så træt, og jeg var ung, og jeg drømme. Det var også rock and roll, da jeg var vildt. Selvom det var ikke moderne, det var ikke i vores tid. I vores tid, det var måske mest, ja, Wham, George Michael Jackson og så videre. Ja, men og det kunne jeg godt høre i Bulgarien, ikke også, selvom ja, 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 vi har. I min forældres ungdom, det var næsten forbudt. Det gik ikke, hvis det er en plade i gramofon. Mm-hmm. Plade, ja, ja. Så med tiden, det var ligesom sort, da de vælger den, og de hører, det var forbudt i barndom af mine forældre. Ja. I 60'erne og så videre, det var populære Beatles. Men i vores barndom, det var ikke så stor restriktion, heller sik. Og vi hører, selvfølgelig, vi hører meget russisk musik, også fra vores nabo, for eksempel græsk og så videre. Men det var også totalt fint nok at høre på radio, alt muligt, da det var moderne på denne tidspunkt. Så desværre, jeg var så træt, og jeg synes, at det er så kedeligt. Så endelig i 5. klasse, jeg stod at spille. Selvfølgelig nu, jeg er ked af det, fordi det er fantastisk. Jeg vil gerne spille, det ved ikke, kan du høre den slags musik, klassisk? Ja, ja, ja. Det er noget, det hedder Maple Rack Leaf. Okay. Det er noget piano. Sådan noget rack? Ja. Ja, ragtime. Mm-hmm. Ja. Det er fantastisk musik. Ja. Jeg vil gerne, men selvfølgelig man glemmer alt, fordi man skal øve hele tiden. Yeah. Hvis jeg skal nu, jeg skal måske tage et par undervisninger, eller jeg skal starte spille igen. Men det var, ja, det var mig og piano. Men jeg starter snakke om den der, fordi jeg er ligesom gamle dag, jeg har glemt, hvorfor jeg snakker om den der. Det er fordi i min barndom, det var muligt, at du skal gå til hvad som helst, hvis du vil. Det var socialisme, det var en plus af socialisme. Det kostede ikke noget, eller bare symbolisk. Hvis du vil, for eksempel, da jeg var hver gang til musik, det var en gigantisk sted, der det var ligesom bønnenes palads. Faktisk, det var tidligere bygning og have fra noget kirkeligt. Og selvfølgelig, da de kommer, kommunisterne, socialisterne, de tager den der for fælles brug. Da de kommer efter demokrati, så kirken tager den tilbage, selvfølgelig nu det er lukket. Ja. Det er i midtbyen, i en gigantisk område med fantastiske have og alt muligt, og bygninger, gamle bygninger, meget, meget flot. Så det var muligt, at du skal i musik, eller gymnastik, eller hvad som helst. Hver gang vi, da vi skal til musik, vi kører forbi en sted, da de spiller noget gymnastik, og jeg var så ked af det, og jeg siger til mor, jeg vil også gerne. Okay, så du skal prøve. Så selvfølgelig, jeg har prøvet, og da det var noget, da jeg skal lave svært. Jeg selv siger, det er nok, det er ikke for mig. Derefter, det var forskellige ting, da jeg var 4. klasse, en blandt andet spille, det ved ikke, hvad hedder den, fløjte, vi siger fløjte måske. Ja, fløjte. Den sidder ved siden af. Ja, fløjte. Jeg siger, jeg vil fløjte, og min mor siger, okay, men ligesom jeg vil. Okay, du kan prøve. Og vi var 5 gange til undervisning. Det var noget typisk, at kvinde træk vejr fra mave eller fra brystet, og mænd træk vejr omvendt. Og jeg skal lære, ligesom omvendt. Efter 5. gang, jeg siger, det er ikke for mig, jeg skal ikke starte trække vejr på det korrekte måde. Slut med den der. Efter, da jeg var måske 6. eller 7. klasse, det var guitar, da jeg var vildt med. Men mor var træt for mig, og siger, hvis du vil gå alene. Det var noget sted, jeg har ikke analog. En sted, det er ligesom kulturhus, da man kan tage undervisning på alt muligt musikinstrument, eller, og man kan også biblioteket, for eksempel biblioteket, sammen med resten af denne ting. Så min mor siger, hvis du vil gå, og det var faktisk min søster første kæreste, der han lærte mig, og vi siger ligesom selv udlært. Jeg var aldrig til undervisning til guitar, men faktisk jeg spillede mest guitar. Selvfølgelig sammen med alle af mine kammerater i denne område, der vi bor hver aften. Vi var ude i denne legepladsen, så mange sang.
Og det var kun mig, der jeg i spiller. Daglig brøn. Og ja, det var fantastisk. Ja. Det var, jeg har god hukommelse. Men vi spørger, hvad laver din mor og far? Min mor er ligesom lærer, professor på græsk og bulgarsk. Ja. I gamle dages, det var ikke så populært, selvom det Grækenland er vores nabo. Men hun studerede begge to filologi. Det ved jeg ikke, det hedder den bulgarsk filologi. Ja, det samme. Ja, men det er ikke så mange, der de forstår ordet filologi. Nej, men... Du forstår. Men, og min far er ingeniør, men... Faktisk, han har arbejdet også i forbindelse med... Han var uddannet ingeniør, og bagefter han var rekrutteret fra den ligesom Secret Service. Okay. Selvfølgelig officielt hele livet, jeg siger i skole, min far er ingeniør. Selvfølgelig. Det var ikke, det var ikke løgn. Nej. Men det var lidt ved siden af. Og min mor faktisk, hun også arbejdede i det samme system næsten. Mm. Det var en sted, der, hvis du for eksempel er uddannet i jura, du skal blive også uddannet af en af vores sprog, der er omkring Bulgarien, har grænse med Rumænien, eks-Jugoslavien, Grækenland og Tyrkiet. Så det var denne fire vigtigste sprog, der hvis nogen skal arbejde på grænsen eller udenfor, så man skal blive også uddannet sproglig. Så det var ligesom specielt for mennesker med høj uddannelse, da de skal have noget 2 år eller 6 måneder hurtigt sproglige kurser. Så det var også, da min mor var med den militære tøj på arbejde, så det var også lidt secret. Så derfor min mor er lærer, min far er ingeniør, selvom de har arbejdet den der. Men ja, stadigvæk, jeg kan ikke sige noget dårligt for denne tidspunkt. Mange mennesker, de var skuffet efter. Yeah. En del af dem, de siger, at de var, det ved ikke, på dansk, represset for denne regi. De det betyder, ja, for eksempel, jeg har en venin, familien har haft noget, mange bygninger, og noget ligesom en sted, der de laver, ligesom stor business. Yeah. Og de var ligesom, da det kommer denne socialisme, de fik alt, da det var ligesom, det er ikke med jeres, og så videre. De overså det simpelthen. Men vi har aldrig oplevet noget i min familie sådan. Nej. Og den, der jeg har oplevet, var, da det var arbejde til næsten alle sammen, da de ville arbejde selvfølgelig. Det var muligt at betale din lejlighed, og din, det var ligesom her, når du arbejder, du kan betale sådan og den, og leve godt. Og når det kommer demokrati, faktisk, det var ligesom skæv demokrati, jeg siger, fordi i første par år, det var mange banditter, mange korruption, og til sidst, det var ligesom mafia, desværre. Så det er ikke rigtig demokrati, da vi forstår den. Og derfor mange mennesker, de oplever, at det er ikke så nemt, og ja, det er plus og minus for alt. Den, der det er nu, og den, der det var i min barndom. Men bedst var, at det var fri, hvis du ville lære, ligesom i Danmark, hvis du ville studere og så videre, det var fri. Det er ikke så mange mennesker i verden, der de kan opleve den der. Så det er fri uddannelse. Det var det under socialisme dengang? Ja, da jeg var barn, det var, men da jeg sluttede med skole lige præcis 1990, det var denne grænse, der det kommer enden. Men det var ikke så dyre minutterne eller noget, men det var mål betaling og så videre, men stadigvæk. Og derfor i min barndom, det var muligt at prøve alt. Musik, kultur, gymnastik eller en anden. Og du kan orientere, hvad vil du. Det lyder, jeg kan se på din smil og det du siger, at det lyder som om, du faktisk har haft en rigtig god barndom. Ja, ja, jeg kan aldrig sige noget dårligt. Nej. Det var hver år, da vi er på ferie. Nu, mange mennesker i Bulgarien, de bor så svært. Også i store byen, det er nogen lune. Hvis du går på landet, det er ekstremt svært. Samtidig er mennesker overlever på grænsen af fattigdom og under. Mm. Og de er nødt til at dyrke land eller noget, da de skal have noget at spise. Fordi det er grotesk med for eksempel også pension og så videre. Mine forældre, de er pensionister, det er grotesk. Også mine svigerforældre. Men
Derfor jeg kan ikke sige dårligt for min barndom. Alt var ligesom, ligesom det skal. Mm. Og bagefter nu, selvom det menneske arbejder, de kan ikke lave mange ting. Nej. De kan ikke rejse. Før det var forbudt at rejse. Ligesom denne, vi siger jerngardin, det ved jeg ikke, hvad var her. Jerntæppet, ja. Iron curtain. Det var før på denne måde, det var næsten forbudt at høre denne, for eksempel, Free Europe, Voice of Free Europe, eller en anden ting. Derfor det var lidt svært. Engelsk, det var ikke så populær. Tysk, fransk meget. Engelsk, det var ikke så populær. Men nu det er ikke forbudt, men du har ikke muligheder. Nej. Før i forretning, men jeg har hørt også fra en del danskere, det var heller ikke så meget i Danmark. De siger, det var 2-3 slags brød, 2 slags ris. Det var det samme i min barndom. Når du går i forretning, det er ikke 20 slags pålæg og sådan noget. Det var mere simpelt. Og ligesom vi siger alle sammen, kødet var ikke fuld med kemi og dårlige ting. Derfor vi var ligesom mere normal. Ikke så mange allergi, ikke så mange problemer. Ligesom nu allergi fra den og sådan og anden. Det skal ikke blive parfum, det skal ikke blive paraben, det er ikke største problem. Alt er fuld med denne soja-lecitin. Soja er verdens 100% ligesom genmodificerede kultur. Så samtidig det er meget sjovt, når danskerne er økologisk, hvad er økologisk, når det er fuld med denne ting. Det er ikke økologisk, hvis du spørger mig. Men og i 10 år siden, da det var en veninde på besøg mig, økologiske varer, de var meget dyr. Og i forretning, de var eneste, da de var ikke købt. Så vi var, jeg kan ikke huske i Føtex måske. Og hun kiggede på noget grøntsager, men de var næsten dø. Og hun siger, hvad er det? Måske det ligesom det ulover. Det er, jeg siger, nej, det er økologisk, hva'? Når de er så dyrt, at det er ikke nogen, der vil købe det. Og hun var chokeret, ligesom stadigvæk i Bulgarien. Vi har ikke denne regler, der skal blive pakket, el skal blive ren, og el skal blive sådan og den. Mange gange du går på gade, du kan købe fra en gade, ligesom forretning direkte, men med rigtig smag, grøntsager. Selvfølgelig i store forretninger, ligesom Bilka og Netto og så videre, du køber denne ren ting, der de er pakket, og de kommer fra hvad som helst, og de er fuld med, vi siger GMO, genmodificeret, siger I GMO, eller nej? Ja, præcis. Så det er meget ligesom, vi siger mønte her, 2 sider. Ja, præcis. Økologisk, men hvad er økologisk? Men vi starter fra min barndom. Ja. Vi slutter her. Ja, det er fint, det er rigtigt, det er meget spændende at høre. Jeg skal lige spørge dig, har du nogen søster? Ja, jeg har en søster. Det var typisk 2 børn hos os. Det var typisk, det var sjældent 3. Typisk 2. Nu, det er så svært, at mennesker har et stykke. Okay, ja. Og vi har også kun et, men det er fordi vi var gamle, da vi besluttede, nu det er lidt sent. Så jeg har unge kolleger og venner, og jeg siger, I skal skynde jer. Fordi man har ikke energi. Lige pludselig, jeg elsker min datter, jeg brænder for hende, men samtidig, vi er så træt med andre, vi kommer fra arbejde. I vores alder, jeg kan have 25-årige unge. Og jeg er bandit, og hun vil lave noget. Vi er næsten dø, så træt, mit hoved er så stor, så mit tid. Og det er ikke fordi, jeg arbejder fysisk, mine mænd arbejder fysisk, meget svært. De har 12 timer vagt, og de er stående hele tiden. Så I må ikke vælge at blive kok, aldrig, please. Det er dårligste, og man kender kun denne sjove side fra alle denne ting, da vi kigger på fjernsyn, da de laver så fantastiske ting og sådan der. Det er ekstremt svært. Nu har jeg siddet hele sommer i varme ved komfur og ved grill og så videre og så videre. Det er heller ikke så sjovt. Og efter så mange år, fordi han er uddannet kok, han hele livet arbejder kok, han har så gigantiske venner på sine fødder. Ligesom min 80 år gammel dame. Fordi han har stået. Alle de arbejder som kok. Ja. Det er typisk. De arbejder store vagttimer. Ja.
bagefter de har fri, for eksempel. Yeah. Det er også en fordel i Danmark, da man har fagforening. Yeah. Fordi fagforening står bagved dig, at du skal arbejde korrekt. Og i Bulgarien, samtidig, da vi var kæreste, vi mødtes om natten, det var umuligt i løbet af dagen. Han startede klokken i hele 10, og han sluttede klokken 12 eller klokken 1. Han arbejdede i en ekstrem populær restaurant i midtbyen. Det var alle, efter denne demokratiske forandring, de start kommer best kendt Hollywood-stjerne at lave filmen i Bulgarien, fordi det var helt pris. Yeah. Så selvfølgelig din publikum, da de er ung, sikkert de kender dem ikke, men det var for eksempel ligesom Sylvester Stallone og Jean-Claude Van Damme og alle fra vores bander. Så det er også en stor fordel, at du møder stjerne, at du kigger på film, en stor Hollywood-produktion. Så han arbejdede på denne restaurant, det var meget fint. Han har mange billeder, du kan lave efter noget optagelse. Men det var, prisen var den der, 15 timer, 12 timer, 13 timer. Så da vi skulle mødes, det var næsten hele tiden om natten. Og det var godt, at vi bor i Sofia, fordi det er fuld med nat steder, ligesom Domenken siger. Og det er typisk også for mennesker, der de arbejder i køkkenet. Jeg har snakket også med en kvindelig, meget sød her, dansk. Hun siger, hvad du ved, men er så fuld med adrenalin, så man kan ikke bare gå hjem og sove. Men stadigvæk skal ligesom have lidt tid, og alt skal blive lidt nedsat. Så hvis man er hjemme, man kan ikke bare i seng. Man kigger noget, men samtidig han spiser om natten hele tiden, fordi når alle sammen de spiser aftensmad, han laver mad. Så bagefter de laver rengøring og så videre, så når han kommer om natten, han spiser. Det er typisk måske for mest af dem, der de arbejder i restauranten og så videre. Så ja, derfor måske vi også kommer her, fordi han var også træt. Og jeg siger, at jeg kommer kun, hvis jeg kan arbejde min arbejde, fordi efter så mange år, jeg vil arbejde den der. Ja, og hvis du lige vil fortælle det, måske lige lidt om din skolegang, og så hvordan du bliver tandlæge dernede, hvordan det går til? Ja, det var min bedste venindes mor, da hun inviterede mig, da jeg var 19, lidt efter, da jeg sluttede med skole. Fordi, kalder man det kalder det selvfølgelig ikke folkeskole? Ja, almindelig skole. I Bulgarien, vi aldrig slutter i 9. klasse. Med undskyld, at det lyder lidt dårligt, måske med kun sigøjnerne, de vil ikke gå i skole. Nej. Så det er næsten, ikke skam, men det er næsten kun kriminelle eller nogen, der de slutter efter 8. klasse. I Bulgarien typisk vi lærer op til 12, 11 eller 12. Og selvfølgelig efter 7. og 8. klasse, du bestemmer, vil du på en ligesom teknisk gymnasium, eller du vil til almindelig gymnasium, men det er ikke, her det var meget mærkeligt, at vi kan ikke forstå i begyndelse, hvorfor de slutter efter 9. klasse, eller vi kan ikke forstå, for os det er umuligt. Du skal få, vores uddannelse slutter 12. klasse. 12. Så faktisk efter skole, jeg var ikke klar over, hvad skal jeg studere. Det var også typisk, at man skal studere. Eller typisk i denne område omkring mig. Fordi det er også mange steder, måske der det var ikke største værdi. Samtidig jeg synes jeg, jeg har vokset i en glas. Fordi samtidig jeg lige pludselig åbner øjnene, og jeg siger, det er ikke alle sammen, der de tænker ligesom mig eller min bekendte osv., men det var typisk, at du skal studere, og jeg var ikke klar over. Så jeg startede hos min venindes mor, og hun har brændt mig. Ja, brændmærket dig. Ja, til denne idé, at jeg skal studere, ja, hvad hedder den stomatolog? Jeg startede lidt efter min årgang, men det hjælper rigtig meget, det hjælpede den, da jeg var mere end 3 år, fuld time arbejde. Ja. Og hun var fantastisk lærer, og hun lærte mig så mange ting. Og da jeg startede, det var lidt lettere. Og fordi Bulgarien, vi har lidt forskel her, det er kun 5 år uddannelse, og det er heller ikke så meget medicinuddannelse, almindelig medicin. I Bulgarien, det er 6 år, du får ekstremt meget medicinfag,
Mm-hmm. Og du er færdiguddannet doktor af dental medicin. Så det er typisk, der i Bulgarien tænker er doktor, ligesom doktor, yeah. doktor. Yeah. Her det er ikke det samme. Så da jeg ventede min autorisation, det var også... Jeg var ikke i tvivl, at det er alt tilsvarende, fordi det er noget europæiske standarder. Yeah. Men det ved ikke, hvad er den horarium. Når du går i universitet, og når du har en fag, for eksempel, hvor mange timer lektier, og hvor mange timer undervisning du har. Yeah. Det hedder horarium på latin. Okay. Det betyder, hvor mange, for eksempel, i min studieliv, jeg fik med en før eksamen, yeah. og fem, yeah. seks, ligesom endelig eksamen. Yeah. Og det var lidt mere før, da jeg har lært. Fordi for eksempel anatomi er 6 eller 7 semester. Yeah. Her det er 2. Ja, yeah. Det er ligesom, hvor mange års værk er det, og hvor mange, så deler yeah, man året op i. Ja, men det er ikke kun år. Nej, det er, hvor mange du lærer på denne fag. Yeah. Fordi her anatomi er 1 semester. Ja. Yeah. Og de lærer mest hovedet, for eksempel. Mm. Vi har lært hele kroppen. Okay. For eksempel, vores spørgsmål for eksamen, det var 200 spørgsmål, og til medicin, det var 220. Okay. Så det er næsten alt, yeah. ligesom knogle, muskler, hjerne, alt, og alle organer og yeah. alt muligt. Så derfor det er det meget, meget lidt forskel. Vi var også med mange fag, der de skal aldrig bruges. Yeah. Gynækologi og obstetrik, øjnesygdom, ørenæse helse, internal medicin, alt. Så derfor måske ligesom doktor af dental yeah. medicin. Og du startede som klinikassistent? Ja, men jeg var ikke uddannet. Nej, det var du ikke, nej. Derfor jeg elsker det så meget. Jeg kan ikke fortælle lidt om det? Det er, når du er klinikassistent. For min første dag, da jeg skal ikke glemme aldrig. Fordi det var min bedste venins mor, jeg kender hende meget godt. Og det var også meget få mennesker mest, de er i denne medicinfag, da de arbejder i udland, i socialisme. Det var også min mormor faktisk i gamle dage. Min mormor var læge, mamma, stor person. Hun er død nu. Hun var med 2 specialiseringer i gastroenterologi og hjertesygdom. Hun arbejdede på en af største sygehuset i Sofia, og hun var også lærer til studerende. For eksempel, i gamle dage, det var mellem Bulgarien og forskellige fra arabiske land aftale, fordi, undskyld igen, den der jeg skal sige, men det er ikke så mange mennesker, der er uddannet. Vi kender den der. I arabiske verden, måske 10% fra beboere, de kan læse. Så det var typisk, at de købte, vi siger, hvid slave, fordi de købte ingeniører, lærer, alt muligt. Så min mormor arbejdede med en 5 år i Tunisien, mm-hmm. siger det Tunisien ja, ja, ja. På. Det var også imponerende, at hun har lært, hun har fortalt mig, fordi hun var med fransk sprog, derfor hun var ansat. Og første arbejdsdag, da hun har hørt, at de skulle komme og afhente hende med dusch for, jeg kender ikke fransk, jeg kan ikke tale fransk, undskyld min fransk accent. Det betyder 2 hester. Okay. Men 2 hester var typisk navn af denne lille Citroën fra gamle dage, fra denne filmen med Louis de Funès, hvis du kender den. Den der nonne, de kører. Kender du? Kender du ikke Louis de Funès filmen? De var så kendt i Bulgarien. Det er komedie, en stor komik, fransk, yeah. fra gamle dage. Nej. Men kender du denne bil? Citroën, gammel Citroën, det ligner en skildpadde okay. med 2 store rundt. Det var typisk navn dusch for, fordi det var så stærk, ligesom 2 hester. Men min mormor, hun kender ikke hele den historie, hun var så chokeret. Og i den tidspunkt, hun var, hele garderobe var kun med nederdel, ingen bukser. Så hele natten, hun har skæret i nederdel. Og hun har sygt den, så det bliver bukser, der hun skal ride af hesten, når de kommer med 2 hester næste dag. Så det er også en sjov historie, sjov.
bagefter, når det sker, det er ikke så sjovt. I hvert fald, hun arbejdede med en 5 år, alt muligt medicin, ligesom fra fødsel til død. Ligesom læger, det kommer fra hus til hus. Ja. Og det var min venins mor, da jeg startede hos hende som klinikassistent. De var næsten det samme. De var i Libyen på denne tidspunkt. Bagefter det var en gigantisk skandal med Libyen, mellem Bulgarien og Libyen. Og det var en næsten verdens... hvad hedder den? De var i retten. Det var ligesom international skandal. Fordi det var mange medicinske... ligesom læge og sygeplejerske og så videre, da de arbejdede i Libyen og Tripoli og så videre. Og det var skandalen var i forbindelse, da det er 5 fra sygeplejerske, da de har med vilje smidt en del børnene med AIDS. No. Det var denne skandal, ja. Okay. Efter det var bevist, at det er ikke sandheden og så videre, men de var flere år i denne arabiske fængsel, da det er næsten dødelig fra hjerne og sjæl, også for kroppen. Yeah. Så det var en stor skandal. Men før denne skandal og hele denne historie, de har arbejdet, min venins forældre, han var i universitetet uddannet i arabisk. Det er ikke så populært, faktisk. Nej. I Bulgarien det er heller ikke så populært. De er enkelte mennesker, de kan snakke. Og hun var tændelig, så han var ligesom ansvarlig for alle bulgarske medicinmedarbejdere i, hvad hedder det, ambassade eller... Ja. Og hun arbejdede som tændelig. Og selvfølgelig, denne slags mennesker, de kan arbejde i udlandet på socialistiske tid, de tjener bedre. Selvom der 85% fra løn, det tager... ligesom regionen eller landet, staten, okay. Og du får kun 25% for den, der du kan udarbejde. Okay. Men det var stadigvæk højere end resten af mennesker, der de tjener. Så efter flere år, da de har arbejdet i Libyen, de var i tilstand at lave næsten en af første privat klinik i Sofia og i Bulgarien, efter den demokratiske forandring. Ja. Og jeg startede at arbejde hele år efter, da hun har åbnet. Og jeg har arbejdet 3 år. Og fordi hun har kun en datter. Og det var også nemmere, hvis jeg sammen med datteren går videre. Yeah. Og vi ligesom rykker hinanden og skubber hinanden. Så derfor. Men hvis du spørger mig, jeg vil vælge igen og igen den der. Du vil vælge igen? Ja. Min svigermor er revisor. Hun er samtidig chokeret, hvordan jeg kan arbejde den der. Og jeg siger, jeg er chokeret, hvordan du kan arbejde den der. Jeg kan ikke sidde med tal og så videre. Ligesom igen denne dame, min første tale, jeg siger, jeg kan tale kun til 2,5. Ligesom 2,5 tænder vi har. Ja. Men, du kom lige væk fra den første dag. Hvorfor jeg ikke har? Nej, den første dag. Ja, første dag, det var fordi... Hun er workaholic, hun arbejder fra året til året, så hun siger til mig første dag, at jeg skal starte først. Ikke noget introducering eller noget. Vi var på klinikken, det var første patient ved stolen, og hun bare viste mig en skuffe. Hun siger, for eksempel, når jeg siger bedøvelse, så du skal give mig fra den der. Når jeg siger injektion, du skal give mig fra den der. Og det var næsten det samme, fordi begge to de virker som injektion. Og en hun brugte for bedøvelse og en til skyldning. Men alle var så hurtigt, så jeg var chokeret, hvad var bedøvelse, hvad var skyldning, hvad var bedøvelse. Begge to, de var næsten det samme. Og jeg var i chok, hvis hun bad mig om lidt, hvad skal jeg give til hende for pokker? Men bagefter med tiden, hun har lært mig fantastiske ting, og jeg er også lidt... min fars datter, ingeniør, elsker at være på plads, og... Jeg har ordnet tingene meget interessant, da hun vil nå et tank, da hun skal fjerne tænder. Jeg har ligesom fordelt dem ligesom i munden. Så når hun siger her eller der, så jeg tager hurtigt og jeg giver. Det var også en venin, da hun griner til mig. Vi var på en ligesom patisserie en sted, vi skal spise kære og så videre. Og fordi for eksempel vi bestilte den og en, vi skulle smage alt, og vi var med hendes børn, jeg var 8 børn på den tidspunkt.
Og de henter en lille ske, eller kniv, gaffel, eller en anden, hvor du skal ske. Og jeg har ikke bemærket, jeg har ordnet dem ligesom på bordet i tillægklinikken, hun siger, påse dig, ligesom alt, er ligesom du skal bruge et arbejde med den der. Ja, det kommer. Jeg kan ikke love væk fra den der. Men jeg elsker nu min profession, og jeg vil vælge igen og igen. Fantastisk. Hvis nogen spørger mig. Kan du fortælle lidt om, hvor du arbejder hen i dag? Jeg er i Kvendrup. Det er på Fyn. 8,5 kilometer fra Odense. Odense er tredje største by i Danmark, for alt de ved ikke. vi er glade, vi er her, fordi det er god, ligesom for, hvis man skal rejse her og der. Min mand arbejder for eksempel nu i Fredericia. Da han startede, det var Nyborg. Og efter Middelfart, og efter Odense, og efter igen Middelfart, og nu Fredericia. Så det er godt, fordi hvis du bor i en lille landsby, det er dobbelt så svært. Og selvfølgelig med offentlig transport. Så nu jeg startede på denne klinik som vikar næsten med min ankomming. Jeg var her februar 2008, og jeg var inviteret september fra tandlæger, han har etableret klinikken 25 år siden. Han var vildt sejler, og han var med noget planer, da han skulle sejle cirka 3 måneder omkring Karibien. Caribbean Pirates. Og det var nødvendigt, at nogen skulle tage patienterne, og han var ikke på fuld tid. Han var kun eftermiddag fra 4 til 6, et par dage, 2 eller 3 dage. Og det passede godt til mig, fordi på denne tidspunkt, jeg talte kun engelsk. Og jeg var i kommunale, og det var en god sikker arbejde. Så det var ekstra den der, han havde tilbudt mig. Og jeg startede i november som vikar, og bagefter, da han sejlede op til april, da han kom tilbage. Så det var knap 6 måneder. Bagefter, jeg var på Basel, jeg har født min datter, og bagefter jeg var tilbage, fordi de siger, vi vil gerne have en ekstra tandlæge, fordi det er nok patienter, der de interesserer sig. Og jeg startede kun en dag. Og bagefter, de siger, det er ikke nok en dag. Det skal være mindst 2 dage, fordi patienterne spørger om det samme behandler. Og bagefter, de siger, det er bedst, hvis du er fast. Og de har inviteret mig som medejer i stedet for ansat. Det er nemmere, det har fordeler, selvom det har også meget ansvar. Og det var et stort skridt for mig og min familie, fordi hvis man er mandlig, jeg håber, at det lyder ikke chauvinistisk, men i Bulgarien mest af kvinde og mor, de passer på børnene og på hjem og så videre, og mænd kan arbejde fri og mere og så videre. Og da jeg skal blive frivillig, selvstændig og så videre, det er lidt svært. Tidsmæssigt. Det kræver tid. Og samtidig er jeg lidt træt. Træt mental og alt muligt. Og selvfølgelig, jeg mangler timer i døgnet. Hvis det er 10 timer ekstra, så det bliver fantastisk. Men da vi snakkede en gang med min tidlige chef og bagefter kompagnon, han siger, ja, det er svært at blive selvstændig. Og jeg siger, jeg var selvstændig, da jeg var uden børn, så det er ikke det samme. Og da han var selvstændig, fakta er, at hans kone passede på børn. Så han har frihed at arbejde ekstra. Og det er ikke nogen, der kan passe på mit mand, fordi min mand er også 12 timer væk. Vi har ikke familie her, eller nogen, der kan passe. I Bulgarien, vi hjælper hinanden generationer. Det er også typisk, da jeg startede her arbejde, jeg arbejdede med nogle fantastiske kvinder. Vi er stadigvæk venner, og vi elsker hinanden. Omkring 60 år gammel dame. Derfor jeg siger, vi ligner hinanden ekstremt meget. Det samme værdi, det samme ting, det samme ligesom uddannelse, hvad er god og hvad er dårlig, og hvad skal man opholde sig med venner og kolleger osv.
Så faktisk, de siger også i gamle dage, at I passer på jeres forældre, når de er gamle. Og nu de er i plejehjem, desværre, fordi vi er alle sammen så travlt. I Bulgarien, vi passer også på vores forældre, og det er fordi, vi siger ligesom, du giver til mig, jeg giver til dig. Når vi er unge, og vi skal studere, det er også en af denne absurd situationer. For eksempel, SU er, I kan forestille, hvis jeg siger 300 kroner, kan du overleve med 300 kroner. Du kan ikke betale studie, bolig, eller spise, eller fungere. Så det er så grotesk. Så hvis man skal studere, og denne studie, det jeg har haft, det er travlt fra morgen til aften. Du kan næsten ikke arbejde. Så hvis jeg skal studere, det er nogen, der skal passe på mig. Og det er tit forældrene. Så derfor, livet løber på denne måde. Du studerer, og du er passet fra dine forældre, og bagefter, når de er gamle, du passer på dem. Og de bor sammen med generationerne, bor sammen, fordi det er ekstremt dyr at blive i lejemål, eller flytte, eller ekstremt dyr. Det er næsten umuligt. Så selvfølgelig derfor, vi har så mange vitser for os fire forældre, mest for os fire mor. Her danskerne, de kan ikke forstå vitser, fordi I bor ligesom på sin egen måde, separat, ikke samme generationer, og i Bulgarien, da de bor generationer sammen, det er så kedeligt på et øjeblik, og man er så ligesom træt, så det kommer mange vitser. Ja. Hvad kan vi fortælle dig? Det er så fint. Jeg har lige et par spørgsmål her til sidst. Det er rigtig fint. Kan du ikke fortælle lidt om jeres datter? Ja, hun er født her og opvokset. Hvornår blev hun født? Hun er meget glad. 2010. Hun er meget glad, og hun er stadigvæk ikke i tilstand at forstå identitet og alt muligt. Selvfølgelig, vi prøver at lære hende til alle bulgarske ting, fordi vi er bulgare. Selv om vi bor, vi er glade her, vi er stadigvæk bulgare. Ligesom en dansk, hvis det bor i Canada. Det er stadigvæk dansk. Men hun kan ikke, hun forstår sig ligesom en dansk. Hun kommer en dag fra skole. Mor, og vi snakker den, og jeg er dansk også, jeg er dansk. Ja, det er, hvad føler du i din sjæl egentlig? Selvom du er med bulgarsk statsborgerskab, hun er født og opvokset her, og det bliver hele tiden forskel for os, Bulgarien er, hvad hedder det, moderland, faderland? Ja, ja, ja. For hende, det er Danmark. Og det er ikke dårligt. Det er lidt bare mystisk for os, fordi stadigvæk vi elsker alt fra vores barndom. Man kan ikke huske eller glemme denne ting, da man er opvokset. Og hun er glad her. Hun elsker tingene, der de er typisk her. Og da hun var et par år yngre. Og vi var i Bulgarien, det er meget varm sommer, koldt vinter, men sommer er rigtig, ligesom denne år, da det var 12 grader om sommer. Og jeg siger, glæder du ikke? Er det ikke fantastisk, at blive så varm? Jeg elsker, når det blæser. Jeg elsker. Så faktisk, hun er vild med tingene, da hun opvokser. For eksempel, også en lille eksempel, da her I spiser øl og grød, for os det er noget, der vi kan aldrig spise. Vi i Bulgarien har noget tilsvarende grød, der I skal aldrig spise. Men det er, hvordan du er ligesom første skæg også. Så hun var så glad med øl og grød, og så videre til os. Det var, når vi tænker om det. Så det er sådan, hun føler sig dansk, når vi er sammen bulgarske familie, fordi vi har mange venner her. Og vi hygger, vi sidder ved bånd, og børnene snakker dansk, alle de er bulgarske, og de snakker dansk og leger på dansk. Og vi griner, vi siger udlænding, siger her ved siden med. Ja, ligesom udlændinge, denne del af livet er i forbindelse med dansk og slut, de kan ikke. De kan ikke, men det er naturligt. De starter snakke dansk og leger på dansk. Så det er meget sjovt, når du lever på en anden sted. Og selvfølgelig, vi snakker bulgarsk, en del af mennesker, de forstår ikke. De siger, I skal snakke dansk hjem, og det er største fejl, fordi det her bilingual personer, de må ikke lære forkert fra vores fejl og grammatiske problemer. Og selvfølgelig også vores
hvad hedder den? Udtale. Ja, udtale. Ja, det er også forkert, selvfølgelig. Det er ikke typisk og grammatisk korrekt. Hvad hedder den? Aksan. Ja. Så derfor det er det korrekt, at du taler din egen sprog, og du er stærk med den der. Og hun skal lære dansk fra jer, da det er naturligt. Hvis jeg lærer, jeg har en venin, hun er gift med dansk, og hun har prøvet med første barn snakke dansk. Katastrofe. Han lærte alle fejl, mors fejl og så videre. Og det er korrekt, hvis hun snakker bulgarsk, og far snakker dansk i den situation. Så det, jeg har en anden venin, det er fantastisk. De snakker på det samme sætning til far på dansk og til mor på bulgarsk, så det er ingen problem. Hjerne på en bilingvel person fungerer på forskellige måder. Vi kan ikke forstå dem, da vi lærer sprog efterfølgende. Så det er ikke problem, da vi snakker bulgarsk, og vi skal selvfølgelig, hun har liv, bedsteforældre og alt muligt. Ja. Det er normalt, at hun skal. Og det er også en ekstra gave, ja, når man tæller og skriver på en anden sprog. Ja. Du fortalte dig om, inden vi startede kameraet, at hun er meget fræk, din datter. Hun er frisk. Ja, meget fræk, desværre. Ja, ja, derfor jeg siger, at man skal føde, når man er ung. Man har mere energi. Ja, du griner nu. Han griner ved kameraet. Men det er sandheden, fordi når man er ung, man har mere energi. Det er først. Og man er ikke så... Vi siger, det er ikke på dansk. Jeg har måske ikke denne udtryk. Når du kigger på denne små ting, hvorfor denne sidder sådan, hvorfor det er ikke... Ja. Unge mennesker, de er ligeglade af denne små ting. Det er ikke vigtigt. Og med tiden, med alder, du har... Ja. Du skal elske sider på denne kant, elske, ja, og lidt eller mere, det driller dig i den der hele tiden. For eksempel, når hun lader, selvfølgelig hun er barn, så alt er her, det er her, det er her, det er. Og det driller mig, fordi ligesom jeg siger i patisserie, jeg elsker være sådan. Så for mig, for min æstetiske indersind, så det er også mere rigtigt. Men selvfølgelig, som i tider... De opholder sig lidt. I min barndom, det var noget, jeg har hørt også i Danmark, så derfor det er ikke forskel mellem bulgarsk eller dansk. Du har noget respekt. Jeg siger til min far, i det, og han siger, ja, fordi du var lykkelig, da du har så sørgmæld, og jeg siger, jeg er ikke dårlig som mor. Men vi var med lidt mere respekt. Vi respekterer også grænserne. Er det ikke rigtigt i din barndom? Når forældrene siger, det skal være sådan og sådan, du skal opholde sig stil eller noget, så jeg er stil. Jeg siger til min far, du har aldrig haft noget store problemer med mig eller søster, da vi er store banditter eller laver ballade eller følger. Nu, de har ingen respekt, når du siger noget, hun skriger over mig. Hun plejer ligesom, jeg er klassekammerat, jeg siger, jeg er din... Jeg er voksen, du må ikke ophøre. Fordi du driller mig. Ja, hvad driller jeg? Fordi jeg siger, at du skal lave sådan og sådan, så jeg driller hende. Fra skole, de klæder, lærer, at de generelt alle sammen, ligesom min flok desværre, de opholder sig dårligt, uden respekt. De hører ikke, hvad voksne siger osv. Det var absurd i vores barndom. Det var absurd. Ja. Du kan... Måske enkelte, de skal lave ligesom bund, eller de siger jo også bund, ligesom de skal lave revolution. Ja. Men generelt alle, vi var i denne ramme, der vi skal opholde sig sådan og sådan og sådan. Ja. Nu, det er ingen betydning, jeg hele tiden siger, vigtigste i skole, at du skal lære tingene, du skal, ikke også, lærerne er vigtigste figur, når lærer står frem dig, du skal glemme om alt, du skal høre, hvad de siger, du skal lave den, og jeg siger, men kan jeg lave sådan eller andet? Jeg siger, jeg er ligeglad, du er ansvarlig for dig selv, du er mit barn, jeg er ikke ansvarlig for Kaj eller en anden, men det er meget svært, og vi kæmper og kæmper og kæmper, derfor jeg siger, jeg har ikke energi. I denne alder, vi skal have 25 år, selvfølgelig, mennesker siger, små børn, små problemer og så videre. Men, undskyld mig, stadig væk. Ligesom jeg siger, jeg elsker hende, hun er den, der vi bor for, fordi hvem er? Du har arbejdet, du har hus, du har sådan et, du har været tusind gange i disco eller i bar, eller, så det er eneste, der vi vil, men lige pludselig, når hun er på toilettet, ja, det er de. Og jeg siger, hvornår slutter? Og en venin siger,
Selvom de klarer det i skole, du forstår ikke også, men hjem, ligesom de skal blive forkælet. Og min veninde siger, tror du eller ej, bedre, at jeg skal lave den i stedet forkælet? Fordi derefter det er så meget, ligesom ekstra arbejde og så videre. Ja, men derfor jeg siger, hvis du er ung, du kan ikke næsten mærke denne ting. Nej, du har så mange kræfter. Det er ikke nogen, der det er forstyrret for alle denne ting. Og nu jeg er ikke forstyrret, men jeg drømmer om 5 minutter i det. Det er bare noget totalt rulleri. Det sker aldrig. Det er også, hvorfor jeg er så træt. Min mænd arbejder normalt, når vi har fri. Ja. Så jeg har igen arbejdet 24 timer, fordi hun kræver. Ja, det er dig, der er på hele tiden. Ja, og på en anden måde, selvfølgelig, når hun vokser lidt mere, så hun skal sige farvel og tak. Jeg interesserer ikke fra dig. Men stadigvæk, som siger, og da jeg har besluttet sidste uge, da vi skal i kultur, da vi var i Carl Nielsen musikalhold, Carl Nielsen salen inde i musikhuset. Lige præcis, største sal, og vi skal høre musik, og vi har snakket mange gange, der er mange mennesker, hun må ikke forstyrre mennesker, hun skal opholde sig sådan, men hun har lavet alt muligt, da jeg var så vildt. Vi var i midten af række, ellers jeg skulle tage hende og flytte ud, fordi man skal blive stille. De drejer sig 5 gange fra denne række frem også. Hvad kan jeg lave mere? Jeg siger slut, og så hun, hele tiden hun drejer sig, hofta, laver forskellige. Ah! Jeg siger, hvorfor jeg troede, at vi skal gå på denne sted. Det er stadigvæk umuligt, hun skal blive hjemme eller hos en veninde, eller derfor hun er ikke hjemme i dem. Nå, det er derfor. Ja. Generelt, hun skal også lage. Når hun er her, hun keder sig. Ja. Og fordi nu selvfølgelig eneste muligt, at hun skal blive straffet, er uden fjernsyn og tablet og så videre. Og hun keder sig rigtig meget. Ja. Hun vil ikke læse selvfølgelig. Hun vil ikke lave noget undervisning. Så derfor er det bedre, hvis hun leger med det, min venins drang på det samme eller. Så ellers hun skal komme mellem 2 minutter, selvom det jeg siger for eksempel, jeg har brug for lidt tid, 5 minutter, giv mig det, jeg skal. Du siger bare ved telefonen hele tiden. Og jeg siger, ja, men jeg laver masser af ting, det er også skole intra, der de skriver. Det er mail, der jeg skal svare. Jeg sidder ikke mere frem computer eller en anden. Så desværre, du ved, opgaverne, de rammer dig ligesom en lavin. Men i hendes øjne, jeg står ved telefonen. Så det er svært at forklare. Ja, det lyder som om, hun er som alle andre piger fra den alder i Danmark. Men det lyder som, jeg er en gammel mor. Og fordi i min alder, mennesker siger, jeg skal hjem nu, jeg skal drikke en glas vin eller noget. Åh, fantastisk. Jeg skal skynde mig, fordi vi skal lige bade, eller vi skal lige anden og drikke. Og til sidst, mor, kom, så vi læser historie eller noget, men til sidst selvfølgelig mor sover før hende. Og jeg har også mange opgaver, jeg skal lave, når hun sover. Jeg venter, hvornår det kommer denne øjeblik, og det kommer aldrig. Eller jeg er før hende, totalt. Okay, læs mig, læs, men jeg er færdig. Så, desværre. Og jeg elsker at læse. Jeg elsker med en fjernsyn, og min mand er vildt med fjernsyn, eller fjernsyn er vildt med hjem. Han sover frem sover, og fjernsyn kigger på hjem. Men hvis det er valg mellem fjernsyn og bog, jeg skal læse. Det var også en, måske mest af immigranter, de kender den, hvis de elsker at læse. Mm-hmm. Det er største problem, når du flytter. Yeah. Du kan ikke finde bog. Nej. Og selvfølgelig, jeg kan læse også på engelsk, selvom det er aldrig det samme. Fordi de spørger mig, men kan du ikke læse på engelsk eller dansk? Jeg kan, men på bulgarsk jeg læse 10 gange mere hurtigt og effektivt. Det er klart. Så selvfølgelig, i begyndelsen, jeg har fundet forskellige ting på engelsk. Og bagefter, jeg var nødt til at finde på internet forskellige måder, og jeg har printet dem. Så mange papirer. Og det var mærkeligt. Og til sidst endelig, der kommer denne e-læser. Ja. Så nu jeg har hele bibliotek med. Og jeg kan downloade fra forskellige kilder. Og jeg læser fantastisk bulgarsk, russisk, dansk og engelsk. Okay. Så faktisk mange muligheder, når du kan læse en eller. Ja. Om sommer for eksempel, da jeg var i Bulgarien på ferie.
Det var en båd, jeg ventede, og for eksempel 4D, det kommer på bulgarsk med papir og udgave. Og lige pludselig, jeg tjekkede i Saxo.dk, ja. Og det er elektronisk, og det var til rådighed. Så jeg siger, så læser jeg på dansk lidt langsomt, men stadigvæk hurtigt end, ja, måske det lyder lidt ligesom i gamle dage. De siger, børnene er kopi af os, de kopier, men desværre, selv når jeg læser hele tiden, hun vil ikke læse en eneste bogstav. Så jeg håber, at denne ting skal ændre sig. Det er min nightmare. Ja, du bekymrer lidt. Mareridt. Jeg kan ikke sige nightmare på dansk. Jeg kan ikke sige også et par danske navn. Jeg snyder lidt, når det er en meget svært navn. Ja. Og jeg siger til min klinikassistent, så det er dig, du skal invitere patienten. Fordi når jeg husker, måske jeg slutter med den der. Jeg husker også i min første dag i kommunaltempleje, det var ligesom klasseundersøgelse, så de kommer for eksempel pigerne eller drengene, og første er, og de leger i venteværelse, og vi kommer, og vi er jo hente. Så min patient var grø, og jeg går, og jeg sidder frem, tøser, og jeg siger, grø, og de siger, hvad? Jeg siger ikke, men rød. Ja, godt rød. Rød! De siger, hvad? Fem små bandit. Fem gange gru, jeg var døfreskæm. Og jeg siger, what a name? For pokker. Jeg kan ikke sige G, og denne, vi siger hot, er ligesom rosa, ripa, grøn, Merit, stadigvæk, hvis det er sådan navn, og jeg siger, gerne invitere patienten, jeg vil ikke sidde frem, eller voksne, hvad? De kan ikke forstå det, jeg kalder dem, ja. Welcome to my world. Hvis du er immigrant, det er sikkert mest af immigranterne, men de har noget lignende. Men ja. Jeg synes, du har klaret det flot, både at snakke i dag her, og også at komme til et fremmed land og klare det, du har klaret. Jeg har en klinikassistent, og du kender hende måske, Pernille. Hun er en af første på klinikken. Hun arbejder også 24 år på klinikken. Og hun elsker at rette mig grammatisk. Må jeg rette dig? Jeg siger selvfølgelig, det er bedst, hvis jeg taler korrekt. Men problemet er efter 10 år, hvis jeg siger forkert til en glas vand, et glas vand, eller en glas. Ja. Det ved jeg ikke, det er et glas vand, et. Et og en, Merit. Ja. Så hvis jeg siger hele tiden en glas, så det er dyb her, så jeg kan ikke ændre mig så nemt. Men når vi arbejder, hun retter mig. Men det er sjovt, at selve patienterne, de er sur på hende, og de siger, vi forstår hende godt. Når hun retter mig, vi siger over patienterne, og patienterne, de drejer sig til Pernille, vi forstår hende godt, og jeg siger, ja. Ja, men vigtigste er, at vi forstår hinanden til sidst, og det er ikke stor fejl, jeg håber. Vil du filme billedet? Det vil jeg rigtig gerne, og så har jeg... Det er billedet fra min mands arbejde, tidligere arbejde i Sofia. Det er en restaurant, der de kommer mange Hollywood-stjerner, når de laver filmene i Bulgarien. Og det er Jean-Claude Van Damme i midten, ned. Og min mand er bag ved med hætten. På alle billeder, han er med hætten, så det kan ses. Hvem er han? Ligesom, mor, hej. Så... Denne billede er med Patrick Swayze. Desværre. Han var også en fantastisk skuespiller. Og er det din mand med hatten igen? Med den hvide hat? Her der er mange med hat, og jeg med hvide hat er min mand. Det er ham, der sidder der. Ja. Næsten alle sammen, du kan se fra selvfølgelig det er denne tjener og køkkenet. Ja. Næsten alle fra køkkenet, de er i udlandet nu. Okay. England eller Cyprus eller sådan. Det er Vinnie Jones. Og det er Vinnie Jones i midten, det er en
igen kendt Hollywood, men han er ikke skuespiller, han er ligesom screenwriter eller noget, du ved. Ikke. Og hernede det er Lorenzo Lamas. Hvad er han for en? Lorenzo Lamas. Ja, hvem er han? Han er også action hero. Okay. Fra det samme tid, da det var Jean-Claude Van Damme. Og okay. Og der, hvor er det, din mand står på det billede? Den der igen. Den er der. Ja. Dummeste hætte. Ja, ja, alle sammen de hætte. Okay. Ja. Og der er et par flere billeder herfra. Ja. Ja. Selvfølgelig nu, det er ikke så mange, der de kender hende dem, fordi de var meget, meget kendt 20 år siden. Så okay. Ligesom Arnold Schwarzenegger på det samme sted. Okay. Og tidspunktet, der var også Sylvester Stallone. Og ja, ja. Det er fra denne tid. Og så har vi et her. Familie. Ja. Med lille bandit. Hun er her ung, måske 4 år. Ja, 3-4 år gammel. Her det kan se, der er også cirka 5 år, da hun skiftede tænder. Pirat. Tændeløs pirat. Ja. Og herovre, der har vi herovre. Nyfødt pirat. Og ja, her fra bryllupet. Når jeg siger bryllupet, jeg husker denne film efter bryllupet. Ja. Ja, her jeg er ung og lærer på den skrige level, fornuftig. Ja, det er næsten på det samme tidspunkt, at vi kom i Danmark, det samme sommer måske. Ja. Det er fra Danmark, det er i Nyborg. Okay. Først, det er også fra Nyborg, på denne gynge og her sammen med denne... Hvad hedder det? Weapon? Ja, sådan en kanon. Kanon, ja. Det er igen Nyborg. Okay. Ja. Og så kan jeg se, at du havde et stort, fint billede herovre af... Ja, igen min bandit. Hej, mor. Sådan. Så slutsprut finale, ligesom jeg siger i begyndelsen. Ja. Jeg ved ikke, hvad betyder. Det siger man også på dansk. Ja, lige præcis, men jeg siger slutsprut finale. Okay. De siger, det er ikke sprut. Nej, det er rigtigt. Jeg hørte det ikke engang. Ligesom ikke vandspytte. Vandpytte. Ja, vandpytte, så siger du vandspytte. Dansk sprog. Tak for tålmodighed. Det er mig, der takker. Du får altså tusind tak. Det var så lidt. Det var virkelig sjovt og spændende. Videre. Tusind tak. Ja, ligesom det siger min onkel, hvornår hun trak vejret.